Vi kender dig på stemmen. Du kender os på smilet. Hos Loxam er relationen nemlig vores vigtigste værktøj. Det er det, at vi kender dig, og at du kender os, der skaber resultaterne. Derfor er vi heller ikke i udlejningsbranchen. Vi er i det fikser vi, så du kan fokusere på dit arbejde, branchen. Når dine planer rykker sig, rykker vi med, forstår problemet, finder løsningen og får dig i mål. For når udfordringerne dukker op, er det vigtigt med en fleksibel partner. En partner, der har din ryg. En, der ved, at onsdag kl. 6 betyder onsdag kl. 6, men at tirsdag faktisk vil være foretrækket. En, der leverer driftssikkerhed, pålidelighed, specialistviden og smil. Loxam. Meget mere end udlejning.